eftermiddag. Det er så del 14 af mit elløbehjul-serie. Kigget på elløbehjul i går. Jeg vil lave mad på mit strinlyskomfur. Jeg skal lige holde øje med det, fordi jeg vil have lavet brun sovs og frikadeller der. Jeg skal lige se, hvor lang tid det har fået. Det har vist fået en halv times tid. Nej, det har det ikke fået. 20 minutter. Så, men jeg er ikke lige forberedt. Jeg fandt en side på Bilka. Nej, det er det der E-Way E600, der hedder E600 Max, som der havde en rækkevidde på 70 km. Deres største model, som kostede 5.000 i landet. Der er kommet en ny model af den, med opdaterede ting og sådan noget. Der er vist en USB-udgang, som man kan bruge den som powerbank. Løbehjul som powerbank til at opmade mobiltelefon og kamera på USB-stik. Men der er selvfølgelig ikke 220 volts udgang på den måde. Så jeg vil lige se, om jeg kan finde den også. Jeg er lidt træt i dag, som jeg fik gemt linksene. Jeg har en map, der hedder shopping, og så elløbehjul. Ja, den er i hvert fald i Bilka. Bedste masse, højeste pris. Ja, det er meget Bilka, men så ikke i den model. Så men jeg skulle nok lige have brugt tid på at rode nogle link frem, inden jeg lavede videoen. Det gjorde jeg så ikke. Den er så der, når så der, yes. Nej, den er her på, så det er lige Bilka, for jeg er jo i fald Bilka, men ikke den model. Den store model. Jeg kan lige se, om E-Way og deres hjemme lige se, om de er nær på. Og nær på E-Ways officielle. Jeg tror ikke, de er opdateret på E-Ways danske side. Elløbehjul. Jeg har fået noget frem, jeg skal finde den der E-Way. Jamen det kan jeg sagtens gøre, jeg skal bare lidt tid til at gøre det. Det er bare, min links er så rodet. Måske den der. Jo, der er den. E-Way produkter. Men de har nemlig ikke opdateret deres hjemmeside. Det har de ikke. Så, hvad det koster så 7.000. Skal vi kigge til det der igen. Jeg synes, den står lidt skævt. Så ja, det skal ikke sådan koge, man kan også bare tage låget af, så det skal bare lune. Så men lad os bare være låget være på. Og det kan også, det sovs ryger, det er også fint nok, det skal ikke koge, det kommer nok heller ikke til. Det her,
vandet er varmt. Det bliver sådan dampkogt på en eller anden måde. Der er stadig en halv time til, så må jeg pille låget af om 10 minutter. Nej, ja, så under min overvægt. Jeg har tabt 35 kilo, jo fra 133 kilo ned til under 98 kilo nu. Så jeg kan godt køre på elløbhjul nu med maks 125 kilo. Så jeg kan godt køre på elløbhjul. Jeg forestiller mig at købe sådan en meget stor rygsæk, sådan en stor 90-100 liter rygsæk, sådan at jeg kunne have et elløbhjul ned i, foldet sammen. Sidste vejede var jeg 97,8 kilo, altså 98 kilo, men jeg skal også have en rygsæk på noget og tøj og sådan noget, så jeg kommer selv på sådan en rygsæk, der er sådan tom og tøj og sko og sådan noget, så kommer jeg op i nærheden af 110 kilo og sådan noget. Så altså rækkevidden og det de måler der, det er jo så med en der vejer, det er sådan nogle helt urealistiske, det er jo så en der vejer 60 kilo. Det var den der jeg godt vil have. Først skal jeg lige stille min kamera. Det er så E-Ways hjemmeside. Det er ikke den model, de har mere. Jo, man kan skamme nok godt købe. Skal selvfølgelig ikke købe den her. Skal købe den nye. Nej, det er den der model. Den der E-Way E600 Max. Der står 60 watt, 75 km rækkevidde, det er deres laveste model, det passer slet ikke, men de er så udgået, de her. De er ikke heller ikke på lave rækkevidde op til 70 km. Stigning op til 20%, det er jo så det er den gamle model her. Nej, jeg tænkte på, at man måske man kunne have den ned i sådan en kæmpe rygsæk, sådan en 100 liters rygsæk, man kunne proppe den ned i, den vejer jo alligevel over 20 kilo. Så kunne man have et powerbank og sådan en powerbank til 5-6-7 kilo ned i rygsækken også, og sådan et solcellepanel. Og telt og sovepose og ligunderlag. Og sådan et stormkøkken og sådan noget. Og lidt tøj og sådan noget, fordi så kan man også have den på ryggen, når man går ind. Men det er ikke den, vi kigger på. Det er den der, som er så udgået, koster så den der E-Way 600 Max. Det er den der, jeg vil lige kigge på, er udgået på lager til maks belastning 16,5 kg, men der er så kommet en ny model, det er den her, der hedder E-Way E600, jeg skal lige skrive ned, for jeg skal bruge den som titel, den altså kostede stort set, jeg har set en pris på 9.000, den har så kostet 8.000, og den er så faldet til 7.000. Det kan så række 75 km. Men det er jo med, det er sådan nogle helt urealistiske målinger. Det er så, du vejer 60 kilo, og det er en varm sommerdag, og vindstille, og så lige ud og lidt ned ad bak. Så kan den godt ligge, og så med 15 km i timen. Og til titel E-Way. E-Way E. Så 60-75, det er fordi den rækker 5, og dem der rækker 45 hedder så 60-45 FRS, og det koster så 7.000 kroner. Det er den der, men den er blevet opdateret på flere forskellige måder. Jeg har set på en svensk, der er sådan en krog der til en taske. Så er der en USB-udgang, så batteriet måske er blevet en anelse, så det er, sådan, det er ikke den samme, den er opdateret. Punkterfri hjul og affjedring på, der er lys på, den er godkendt til danske veje. Altså, man kan prøve at kigge og så tage lyden af, så lyden af, det er den her. Nej, man kan hænge en rygsæk på, selvfølgelig hænger jeg aldrig en rygsæk på der. Man hænger en rygsæk, har man på ryggen selvfølgelig. Så er der en ladeport her. Startknap.
Så er der display. De har også en app på. Så man tænkte på, at man lige kunne proppe den ned i en rygsæk. Og taske, den kan jeg ikke bruge til noget som helst. Jo, den kan jeg bruge til sådan en lille mini-task eller sådan noget. Punkterfri med en lille regnjakke, men det har man jo i sin rygsæk. Man skal ikke hænge noget der, fordi folk går over og tager sådan noget. 120 watt. 734 watt op til 75. Men det er jo så, hvis du vejer 60 kilo. Så er der forlygter, der er sådan en e-way app. Den koster så 7.000. De har også andre modeller, så ja, det er så det, der rækker. Den her så 6045. Den koster så 5.800. Så jeg bliver nødt til at lige se, hvor meget den varede der. Og det er så, Bilka har, de har så ikke top på den. Bilka har så den der. Ja, de har den, der hedder 5045. Den koster så 5.000 her. Den altså koster 800 billigt her, det er den der. I 5045, det er så den samme, der koster her. Nej, den hedder så 6045. Det er nok ikke den samme model. Så man kan så se, hvad de har her. Pris, højeste pris. Nej, det er så den der, jeg kunne tænke mig, en 6075, så er det en 6060. Så der er forskellige, den rækker 60, der koster så, du vil godt prøve at købe den større, det er 6.500, så har de en, de har en 6045, det er den der rækker 45, men med min vægt, det er jo så nærmest, der er 30 km frem og tilbage til København, altså jeg kan jo dog nok, hvis jeg vejer 110 kg med en rygsæk på og sådan noget, jeg tror dog nok, jeg kan komme frem og tilbage 30 km med sådan en, altså det med 15 km i timen. Det er der også, de 45 km, det er målt med 15 km i timen, og du vejer 60 kg, så det er jo ikke engang sikkert, at jeg kan komme frem og tilbage til København på den der. Så de har også sådan en Ninebot, men det er en demo-model, det er en retur-model. De har også sådan en Ninebot. Ej, det skal være den der. Nej, de har den der Ninebot til 65 km. Men de har så åbenbart også en model, der hedder 6060, som koster ja, 500 kroner mindre. Så det kan altså være lige meget. Det skal være den her. Det skal være den der model her. Så men det er lige 7.000, men man kan dele betalingen op i 10 dele og sådan noget. Man kan ikke gøre sådan noget nu. Så det er sådan en her, jeg skulle købe. Så man skal lige huske, når man har sådan en her, at det er så, man får man kan ikke bare køre ind til København på sådan en der, og så drikke en masse øl, og så rende rundt på sådan en der. Så skal man, må den ikke være tændt, så skal man trække den. Så altså lige så snart, der er sådan en måde, selvom der er noget, der kan køre 5 km i timen, selvom man lige hopper op på den, og den kører 5 km i timen, så er der altså spirituskørsel. Og så der er sådan en, jeg tror, der er sådan en god tilstand, den kan køre 5 km i timen. Man må ikke gå op på den, når hvis man har spiritus på virke. Lad os lige gå ud og kigge på den der. Så, men hvornår er jeg nogensinde, jeg får penge til at købe sådan en der? Det ved jeg ikke.